Hej. Lad være, Carlos. Se, i dag skal vi spise en chili. Hvad er det? En, to, tre, Esther. Esther, det? Oh my god. Den er ikke stærk, men lad mig lyve. Korrekt, den ikke er. Det er kun, at den er hertil. Det er papir. Det? Anna! En Peterkenning erbij. Nå! Waar? Nå, men ikke gewoon. Korrekt, du står og lyver. Korrekt. Men jeg tror ikke, den bliver stærk nu. Niet meer. Very good. Het is niet. Oh, fuck. Oh my god. Det er kun lidt stærk. Mine er meget korrekt nu. For. Hvad tror jeg? Isn't that bad? Jeg vil mene, at det er så. Pourquoi il me fait ça? Pourquoi? Er komt die niet. Bagat orker. Den er ikke engang stærk. Det er bagat orker. Hun er fucking karakter på sådan. Vi tager også en anden chili. Men den her kun lidt. Skal vi tage rød? Hvad er det, jeg gjort? Gå og hent den der. Vent. Gå og hent den nu. Jeg kan ikke, men jeg kan ikke. Chili er ikke fri der. Smid den. Carlos. Smid alt chili. Fuck. Vi henter en ny en. Undskyld YouTube, men vent lige. Vi henter en ny chili til os alle tre. Vi laver video. Dans. Ja. Jak tako? أول شيء لو أساسا راك توزع رقبة كسكت شكون آه. كسوي كا غيخليني